jo. Her der er vi på tilsyn ved fundament. Vi har fået at vide, at her mellem 10 og 11, der vil gulvvarmen være færdig. Og den er vi ude og kontrollere nu her og har gennemgået al gulvvarmen på projektet. Så den ligger super godt i den løsning. Jeg lægger specielt mærke til det, det her med, hvordan vi får gulvvarmeslangen med ude under alle dørene, så vi sikrer, at der også bliver varme gulv helt ude under døren. Det er simpelthen godt arbejde. Vi får kontrolleret, at renslangerne har en rensebrønd. Det har jeg drøftet med entreprenøren, hvor den skulle være. Og vi får også sikret, at regnvandsledningerne bliver placeret, hvor nedløbende skal være selvfølgelig. 10 cm under overkant sokkel og 40 mm fra væggene her. Det er super godt arbejde. Det er dejligt at se. Så har vi kontrolleret gulvvarmeslangerne i alle rummene. Og her for eksempel i køkken-alrum, der er der lagt to kredse, fordi vi er kommet mere end 30 kvadratmeter. Og så skal det deles op i to kredse, og det har de gjort, for at kan styre den separat. Endnu en gang rigtig godt arbejde. Så generelt for det her projekt, så må vi sige, at det er meget, meget vellykket. Og det er en fornøjelse at se. Så tak for godt arbejde.